my god. Den er startet. Nå, så er der intro. Introen kommer nu, Banjo. Og så er introen forbi. Og vi er ude og gå tur med en fucking mærkelig hund. Med vores hund. Slip din hund. Slip. Så. Sit, Oscar, sit. Det er smart. Han har... Sit. Ja, jeg skal. Du gør det. Se her. Se her. Se. Så. Du siger sit. Sig det dolk. Det var godt. Hvor dygtig, skat. Du kunne sige det og dolk på samme tid. Det er en meget sjælden evne. Lad os bare komme afsted, Banjo. Hvad er det, der sker, Axel, hva'? Axel, hvad sker der? Det var godt. Så kan vi nemlig godt gå, ikke også? Jamen nu er du for... Skal vi gå tilbage nu? Nej, Oscar. Skal vi gå tilbage nu? 45. Vi går tilbage, okay? Er nu værd? What the fuck? Du bliver kraftet med min Ja, og vi går så tilbage. Vi går tilbage nu, ikke også, Axel? Nej. Jo, vi gør. Fordi vores hund er meget. Og den stopper bare. Der kommer en bil, så vi går lige til siden. Ja. Og vi går bare ud af igen. Okay, vi er tilbage igen. Er vi? Ja. Okay. Og vi har været efter alt det der hurtighedslort. Og vi gik rigtig meget. Og nu er Oscar krædet der stadig. Jeg ved ikke, om man kan se mig nu. Han er... Skal jeg se ham, så holder du kameraet? Ja. Okay, men vi stopper. Og de klipper lige nu. Slip, Oscar, slip! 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 Så er der hardcore hundeopdragelse. Godt. Så er der hardcore hundeopdragelse, ikke Mads? Ja, okay. Bare giv slip på snoren. Så løber han selv med Men vi cutter lige her. Så kommer vi tilbage, når vi cykler i skoven. Ikke også? Ja. Vi cykler ud i skoven og klatrer i træer eller sådan noget. Så sig farvel. Farvel, vi kommer tilbage om lidt. Hallos! Og vi skal til at køre i skoven med min utålmodige, irriterende lille søster Anna. Yay! Hvad? Jeg skulle da ikke være så modig. Jo, du er virkelig utålmodig. Men lad os bare køre for have. Og jeg holder bare kameraet, mens jeg cykler. Håber jeg i hvert fald. Så that is fuck in Miami. Og vi cykler nu. Nu kører vi i skoven. Anna, det kan bare være, at du får kram yg i en bumhole. What the? Anna, hun kører der, og vi er ikke i speed mere, fordi vi kører ind i skoven. Nu, og vi kommer tilbage, når vi er derovre, hvor vi skal være henne. Så let the cykel køre, og jeg skal køre det op. Speeding!
tilbage igen, og vi er over i den store skov nu. Men det er heller ikke her, vi skal være. Vi skal til højre nu. Så lad os fucking køre afsted. Speed igen. Okay, speeden er sluttet, fordi nu er vi i et nyt kryds. Så vi drejer den vej. Fuck, der er sådan en lille bitte fuck. Og vi... Nå, vi skal lige over på den. Der er en høne. Ja, men vi skal over på den. Og Anna, og de skal selvfølgelig lige rushe på den der. Og det er kun derfor, vi er kommet, for at rushe på det lort. Anna, du er bare helt våd, fordi jeg bare sætter mig i min sko. Skal vi køre igen? Der kommer nogen, kan jeg mærke. Vi skal den her vej lige ud, så lad os bare køre videre med noget speeding. Og vi skal dreje til venstre og højre lige ud. Og jeg kører lige ud, så lad os bare speed igen. Jeg siger bare lige, hver gang vi kører. Okay, vi speeder ikke mere. Fuck, man. Vi skal ned ad den der bakke. Det man kan se den ordentligt, den er rimelig højt op. Okay. Hun er vej ned. Første vand. Ja, tak for det. Der var lige nogle mænd, der kom forbi. Okay, nu tager jeg den. Men Anna, hun klarede den uden problemer. Anna, hun tog den fandme. Det var... Sådan, Anna, hun får 1 point. Jeg laver sådan en måltavle på skærmen, okay? Anna, 1 point. Okay, nu, Anna ligger i spidsen. nu kommer jeg med min mega dårlige bil, der bare crasher hele vejen ned ad bakken. Kom så, Axel! Det er mega scary. Jeg skal bare prøve det en gang, så den det. Han gør det. Axel fik et halvt point. Fuck, man, det er creepy der i midten der, hvor der er sådan en virkelig let sted, man kan køre på. Axel filmer. Axel Bær filmer, for det må have Axels YouTube-kanal. Not yours. Men jeg går herned. Ja, det er fint. Her, Axel, filmer du mig? Ja. Det er mega creepy der i midten, virkelig, mand. Hvor man har sådan her. Det var bare der filmede hele YouTube-videoen igennem. Men nu, der var 2 år til filmen. Nu kan han det igen. Det er filmet, at det skal starte. Fuck, er det ikke også rigtigt, mand? High five. Og Mads får 5 point. Får jeg 5 point til den? Ja. Du fik kun 1. Men Mads, Hvad? det er dig jo. Mads, og Jeg gjorde det også bedre end dig, Anna. Det er rigtigt. 5 point til mig, 1 point til Anna, og et halvt point til Axel. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor jeg fik 5 point, men det har jeg jo godt gjort. Fordi jeg er så god. Kører du tilbage, Axel? Skal vi gå ud og klatre i træer, Axel? Hvad? Skal vi gå ud og klatre i træer? Vi er midt i en video. Så tis dog i skoven. Du skal ikke tisse, Axel. Så tis.
I skoven! Det er sgu da fucking lige meget, hvor du pisser. Nå, i morgen skylder problemerne med Axel gerne vil hjem. Og jeg filmer det. Axel skal over og pisse. Okay, men jeg filmer det, men jeg kigger ikke på dig. Så og pisser derovre. Lige der. Han tisser. Håber jeg. Eller så fabber han. Han bevæger sig overhovedet ikke. Okay, lad os lige have en god eftersøgning. Og så kom det tættere på. Hvad? Ja. Så pis derovre. Nej. Du pisser overalt. Skal vi over og klatre i nogle træer? Ja, vi tager det der var på tilbagevejen. Okay. Vi skal fucking hej. Det er sådan min cykel. Ups. Hvorfor tager du min cykel? Skal vi igennem? Nej. Vi tager den på tilbagevejen, eller? Nej, det tager jeg kan da bare ikke med, fordi Line har jo cykelhjelm på. Det er meget. Det er fuldstændig ligegyldigt. Kom lige så. Det er meget. Og så lader jeg mig ved at pisse i bukserne, og jeg skrækker den her bare. Speed alle sammen lige nu, det er fordi vi bare lige skal herover og klatre. Hvad for? Det er der til kasse Axel. Skal vi fucking... Axel, det mener du ikke. Axel vil prøve den her bare. Den er også vild. Så vil jeg også prøve den. Okay, er I klar til at se den ultimative bakke? Ej, hvor er du dygtig, Axel. Ja, Axel, hvor skal du hen? You loser. Okay. Er der nogen, der vil filme mig? Så lige af. Axel, skynd dig! Jeg tør ikke lade Anna holde min telefon. Skal jeg ikke køre ind i mig? Lad være, bliv væk! Nej, Axel gør det. Axel, han er bedre til sådan noget, Anna. Axel er en rigtig... Jeg filmer til det hat. Ja, og det er suttet. Det var også bare en fucking iPad, der bare skulle holdes. Så jeg tænker, rigtig iPhone. Det er lidt meget egnet. Det hvor man skal stå op endda. Ja, du sad bare nede i en stol og filmede. Og du kunne ikke finde at holde kameraet stille, det var sådan fucking... Det er jo ordentligt prøve til. Det var du næsten også. Det var fordi, jeg skulle skrue op. Hej. Så stoppede den. Jeg er her. Jamen, du er også bare piv. Du skal med. Okay, nu skal vi lige have nogle totalt syge hovednærbilleder af den bakken. Så siger du til dig, der er allerede musik på. Wow! Er I klar? We are ready! Hvad har du en ordentlig cirkel? Kan man se mig? Ja. Sådan nu. Mads, bare hop op. Jeg skubber dig ud. Sammen med Pedro her. Filmede du overhovedet det her? Ja. Sejt. Anna, vi andre, vi kører nu. Videoen sluttede ret pludseligt, men min telefon er så forsvandt, så jeg kunne ikke op til mere. Det var meget ærgerligt, men jeg håber, I kunne lide den her video. Jeg havde med at spise frokost. Jeg har fundet et banner, tjek det ud, det er mega fedt, det er lavet af Cameo. Okay, velkommen tilbage. Men jeg får nogle subscribe.
Du tjekker bagefter. Vi ses alle sammen. Hej. Hej.